Asbjørn Nielsen. Jeg er 63 år og bor i Viborg og arbejder som servicemedarbejder i Rema 1000. Vi har til den 5. april, så har jeg været der i 11 år. Det bedste er at være klap, det var stå der og komme ud og fortælle om sin succes og ulemper ved at arbejde. Og så have opfølgning på kollegaerne, når de skal ud og klap. Hvis du har nogle spørgsmål, så ring på et ambassadørnummer, som findes på Klapjob hjemmesiden.